Okay, hej, hej. Godt at se jer. Godt at se jer. Okay, jamen hej, og vi lader lige, imens folk lige kommer herind, så vil jeg lige sige, hvis I kan starte med at skrive, I må gerne skrive jeres barns navn, hvis I vil. Jeg har som sagt 3 drenge, det ved jeg ikke, om I er klar over på, jeg bliver 9 lige om lidt, 6 og 3, og det er Hugo Louis, det er Leonardo på 6, og Anakin på 3. Så hvis I vil, så skriv jeres, ja okay, Leonora, helt sikkert, det er tæt på. Og så skriv jeres barns navn, og alder kunne også være interessant at vide. Bare lige for at vide, sådan, hvor vi er her på mødet i dag. Alright, alright. Fedt, fedt, fedt. Helt klart. Ja, okay. Ja, og hvor i landet er I sådan fra? Ja, okay. København. Ja, det er mange sjællændere. Okay. Kalundborg. Okay. Alright. Middelfart. Okay. Det, der har jeg ikke været endnu. Det er ikke sådan rigtigt. Altså, men der er mange steder, vi ikke har været i Danmark, er der ikke? Finder man ud af også nu her, når sommerferien kommer, og skal til at finde frem, og Danmark kan sgu noget. Nå, vi skal til det. Velkommen til. Det er Far under pres, er kaldt. En lidt provokerende titel, men noget, som jeg tror, vi alle sammen kender at være under pres. Ikke bare i forretningslivet, i vores professionelle liv, og med alt det, vi har og står med, men også i familielivet og i parforholdet. Og det hedder jo som sagt 3 vinderstrategier, du kan bruge i morgen tidlig. Og det kommer jeg til at lægge mere pres på, fordi jeg kan godt lide at arbejde på en måde, hvor det her det er noget, vi kan tage ud og øve os på med det samme. Det er noget, vi kan bruge med det samme. Fordi som nogle af os ved, så er jeg coach, og jeg er psykoterapeut, og terapeut, det er det samme som en psykolog eksempelvis. Jeg bruger bare nogle andre fremgangsmåder. Men om ikke andet, det er vigtigt for mig, kvæg at vi er så presset, det her møde det er også kun 45 minutter, kvæg at vi har så meget på vores bord, at det er noget, vi kan implementere med det samme. Så det ikke er noget, vi skal gå og læse, bruge helt vildt meget tid på at læse, bruge helt vildt meget tid på at øve os på. Det er der en af tingene, vi skal øve os lidt på, men det er vigtigt. Alright, vi går straks i gang. Nu skal I se her. Vi starter med en lille statistik, og bare lige kort, så vil jeg fortælle lidt, at her så ser du en af de mest sigende statistikker, det er fra Fagbevægelsens hovedorganisation, og det er fra sidste år i maj, så den er godt et år gammel. Og fædre under 35, de oplever markant mere stress på jobbet end mænd uden børn. Det er 34% af mænd under 35 som med børn, som oplever stress, og 22 som ikke har børn, der oplever stress. Og det siger noget om presset, vi som fædre står i. Det kan godt være, at statistikken, den måske ikke gør et indtryk, men den gør et indtryk specielt på mig, når man kigger på det store hele. Fordi mellem kravene på arbejdet og samtidig det her ønske om at være nærværende derhjemme, eller også kunne være en far, jamen det pres, der er, det her, det handler ikke om at være svag. Det handler om, at vi som mænd, ja, yes, det handler om, at vi som mænd, vi bærer meget, ofte alene, og sjældent taler om det. Er der nogen, der kan genkende det, så kan I bare hæve hånden eller skrive i chatten. Ja, ja. Og, og det er netop derfor, at et rum som det her, eller grupper, eller det at række ud til nogen, det kan også bare være en rigtig god samtale med en ven. Ikke at man skal løse noget, men bare dele det, man står med. Fordi nogle gange, når vi siger ting højt, jamen, så opdager vi dem også. Og det er sådan en del af det her med, at vi begynder at tage os selv alvorligt. Vi begynder at tage vores signaler alvorligt. Vi presser ikke os selv til det yderste. Og det er ikke for at blive perfekte, men det med at tage os selv alvorligt, det er for at stå stærkere med det, vi har. Med den hverdag, vi kigger på lige nu. Og det er både som mænd, og det er som fædre, og som venner, ja, og som partnere i vores parforhold. Og meget af det, vi også kommer til at tale om i dag, jamen det er det, som vi alle sammen oplever, at
måske tænke, at vi burde kunne naturligt, og der er helt klart naturtalenter, men det er også bare noget af det, vi ikke rigtig har fået træning i, og det er ikke for at skyde skylden på nogen, men det er for at tage ansvaret tilbage, at det her, det er træning. Vi skal øve os på det, vi ikke er gode til. Det er vores øveting, som min ældste søn, han sagde til mig for ikke så længe siden. Det var fantastisk. Og det her, det er heller ikke for at bede eller afkræfte noget som helst. Det er for at sige, at der er masser af os, som går rundt med stress, uden at vide det. Faktisk, jamen når vi spørger hinanden, hvordan går det? Men det går fint. Men måske er der slet ikke kontakten til, hvordan det egentlig går. Og kvæg du sidder her, kvæg I sidder her, og jer, der ser optagelsen senere, jamen det er, at der er noget på spil. Og det er faktisk vigtigt. Så det der med slet ikke at kunne anerkende det, før det er for sent, det er noget af det, jeg gerne vil komme til livs, og det er en del af noget af det, jeg arbejder for, at komme det til livs, før det er for sent, eller før vi gentagne gange bliver syge, eller ikke præsterer godt nok, og bare føler os utilstrækkelige, både i arbejde, i familielivet, i partnerskabet, med vennerne, vi får ikke set dem, eller også det med, at vi opfører os på måder, vi slet ikke ønsker. Det er at komme det til livs, og det er derfor, vi er her. For at være den bedste person over for dem, vi elsker. Alright, vi går videre. Lidt statistik. Som sagt, agendaen, det er de 3 redskaber, som vi kan bruge allerede i morgen. Og det er, det er, hvorfor 1 minut kan ændre din aften. Det er en vejrtrækningsøvelse. Det handler om at lave et hurtigt pattern interrupt, altså en mønsterafbrydelse. Det er også noget, vi ser i militæret, så hvordan kan vi hurtigt skifte vores state, så vi kan være nærværende. Eksempelvis det her med at komme fra arbejde og direkte hjem, eller komme fra arbejde og direkte hen i børnehaven, eller hvor end det er, vi samler vores barn op, eller komme fra putning direkte ind til konen. Nummer 2, det er 60 sekunders check-in med vores børn. Det er så vigtigt. Det er det her for at blive en rolig far, for at blive et sted, vores børn søger hen. Og ikke bare nu. Og det her, det tager også noget øvelse, men at vide, at de kan komme til os, når der er noget. Og vide, at de kan læne os ind i os, fordi vi kan faktisk godt rumme det, de er med. Så de lærer at stole på os, de lærer at mærke os, de lærer at se os. Simpelt, super simpelt redskab. Og det kræver implementering, det kræver træning. Ingen tvivl. Nummer 3, det er konfliktfri kommunikation, og der står i parentes der også ro på parforholdet, og det er nok noget af det vigtigste for vores børn, og for faderskabet i det hele taget. Jamen det er miljøet, vores børn vokser op i. Hvordan er det miljø? Og det er præget af de 2 træstammer, der holder hele muligheden. Det er mor og far. Så det er vigtigt det her med at have en god kommunikation, og det er ligegyldigt, om du er sammen med din partner eller ikke er. Så det redskab, jeg vil vise der, det er det mest avancerede redskab, men det er også det redskab, der har gjort størst forskel for flest mænd i deres liv. Det kommer jeg også til at tale om lidt senere. Til sidst, step 4, så har vi en Q&A, og det er, der kan I spørge frit, åben, og det kommer vi ikke til at optage, så alt her, forresten, det skulle jeg måske også lige starte med at sige, nogle af jer, I kan sagtens tænde for jeres kamera, I kommer ikke til at blive set i optagelsen her, det er kun mig. Så der kan vi have lidt Q&A, så stopper jeg optagelsen, og jeg snakker lige først lidt om de næste skridt, men jeg stopper optagelsen, så det er helt anonymt det her. Alright, fedt. Lad os gå videre. Og lad os kigge på det første. Og det er roligt på 1 minut. Og som I kan se her, jamen et hurtigt skift med vejrtrækning, som virker med det samme. Og som far, så står I sikkert, og jer der ser det, eller dig der ser det, I står sikkert konstant i skiftet mellem, hvad skal man kalde det, forskellige roller og forskellige tempoer. Vi er en arbejdsfar, vi går fra arbejdsfar til familiefar, vi går fra professionel til at skulle være nærværende eller omsorgsfuld. Og der er en sandhed her, og det er, at du kan ikke give din familie den ro og nærvær, de har brug for, hvis du selv er oprevet. Hvis du selv ikke er i en rolig tilstand, så kan vi ikke give det. Det er interessant. Jeg har den her frase, som hedder, jamen, du kan ikke skabe fred med krig. Had heler ikke had. Der er kun én vej. Men her er det smukke også. Altså det er, at det kan tage mindre end 1 minut at ændre
din tilstand fra stress til ro. Eller hvad end det er for en tilstand, du er i, ængstelighed, eller for den sags skyld, hvis du hele tiden fanger dig selv i at tænke fremad, hele tiden have styr på alle mulige ting, kan ikke give slip på arbejdet. Også en genial teknik. Så et enkelt minuts bevidst vejrtrækning, det kan skifte hele din aften. Og jeg siger det ikke lightly, og det kan tage noget øvelse, og som der også står der, så er det 60 sekunders fokuseret åndedræt, og så kan der være nogle minutter efter, hvor langt du har lyst til at strække den her ro, der findes bagefter, for virkelig at give helt slip. For virkelig at mærke en ro, du måske ikke mærker særlig meget i hverdagen. Og det handler om at give dig selv en pause. Den pause, du har brug for, så du kan møde din familie fra et roligt sted, og være det, vi snakkede om lidt før. Så din families ro, den starter med din ro. Og når du tager det 1 minut til at finde din egen balance, jamen så vil du også skabe rummelighed for alle omkring dig. Og som jeg sagde, det er ikke kun i dit familieliv, men det er vores fokus i dag. Det kan også være på arbejdet, det kan også være i børnehaven, det kan være mange forskellige steder. Så, er der nogen, der har prøvet åndedrætsøvelser før? Ja? Nej? Ja, helt klart. Jamen, der er også nogle af de øvelser, som Wim Hof eller længere øvelser, som bestemt også kan noget. Og det er den tilstand, jeg godt kunne være interesseret i at koge helt ned, og så tilstanden, der kommer efter at være i den. Så, alright. Så jeg starter med at vise det, og så kan så kan I alle sammen prøve det bagefter. Så det er 5 kraftige indåndinger ind og ud af næsen, og til sidst ud, og så holder vi. Vi holder i 10-15 sekunder. Man skal mærke efter her, hvad der føles godt. Det kan også være, at du har lyst til, at der går 20 sekunder, eller 30 sekunder, eller 5 sekunder. Og så en dyb indånding til sidst, og så holder vi der. Og igen, vi holder der i 15-20 sekunder på den sidste. Men jeg vil gerne have, at I følger min guidance her til at starte med, så der ikke er nogen, der besvimer. Fordi det kan man godt bare roligt. Jeg regner ikke med, at der er nogen, der besvimer, fordi den er så kort, den her øvelse. Så jeg viser det lige nu. 5 åndedræt ind af næsen og ud af næsen, og så helt ud, holde i et stykke tid, og så siger jeg nu, og så ind, og så siger jeg nu. Og I kan følge med, hvis I vil, men jeg viser jer lige åndedræt først. Så her kommer det. Og et hold. Jeg tæller ned herinde, jeg skal nok tælle for jer, når vi kommer til det. Og fuld ind. Og så holder vi igen. Og så kan vi slippe. Og så lander vi bare lige. Okay? Det er øvelsen. Og jeg vil guide jer til det, der sker efterfølgende, okay? Den følelse, jeg sidder i lige nu, den vil jeg guide jer lidt i. Okay, så hvis I er klar, så guider jeg jer, og vi starter om 5. Yes, ja, vi starter om 5, 4, 3, 2, 1. Og ind. Og på sidste udånding holder I. Og vi holder i hvert fald i 15 sekunder. Jeg trækker den til 20, og jeg der har brug for at gøre det tidligere, trækker bare ind. Og der er gået 10 sekunder. 5 tilbage. Yes. Og fuld ind. Og hold. Og bare luk øjnene her. Luk øjnene her i det her hold. Og hold den. Det kan godt føles lidt intenst. Og 5, 4, 3, hvis jeg har brug for det, give slip. 2, 1 og ud. Helt ud. Og så bare sid her med lukkede øjne. Og bare give helt slip. Prøv bare lige et øjeblik
I skal ikke noget lige nu, andet end at være her. Godt, giv helt slip. Prøv at mærke den tilstand, I er lige nu. Og så minder jeg selv om, hvad I er på vej ud til. Og så prøv at tage den her afslappede tilstand med ud fra det her åndedræt, med ind i det næste. Og jeg ved, at I vil vækkes igen. Jeg kan bare åbne øjnene. Jeg ved, at I vil vækkes igen til hverdagen. Men prøv at tage den her tilstand med ud. Og prøv det af næste gang. I fanger jer selv i det her transitionen fra professionel til far. Eller hvis I skal ind i at have en samtale med jeres partner. Eller hvis I skal have en samtale med chefen, en kollega. Lige finde den her ro. Der er så meget bedre adgang til alle jeres kognitive kapaciteter. Og meget bedre adgang til at give det, der har brug for at få plads for plads. Det er derfor, det er kraftigt i familielivet. Okay. Hvordan var det? Jeg kan bare skrive i chatten. Ja. Ja. Helt klart. Så holder du bare vejret længere. Hold vejret længere, men vær opmærksom på den sidste indånding. Det kan godt være, at det bimler lidt, og det pipler lidt, fordi at, ja, yes, så hold den lidt længere. Men mærk, når det er tid til at give slip. Det er ikke om at presse os selv igen, det her. Det er ikke en perfektionsøvelse. Det er det, der sker efter. Og det er derfor, der står 3 minutters stopknap. At lige blive i den her ro. Og øve vores krop på ro. Vi skal træne det her dyr, vi besidder. Så vække den tilstand gentagne gange. Okay. Det var første øvelse. Ja, fedt. Nå, det er jeg glad for. Ja. Okay, vi går videre. Okay. Og det her, det er 60 sekunders check-in. Så forestil dig, at du lige har lavet det her åndedræt. Og bruger 60 sekunder til lige at lande derhjemme. Se dit barn i øjnene. Og vise dit barn, at du er her. Ikke med ord, ikke med noget som helst, men bare du er her. Og øvelsen kommer vi til lige om lidt. I kan læse den, hvis I vil. Det handler om noget helt fundamentalt, og det er at skifte bevidst, for eksempelvis fra forretningsmand til at være far. Dine børn ved godt, at du er fysisk til stede, men mentalt et andet sted, og det kan skabe uro i dem. Bare det, at du ikke er nærværende med det, der er lige nu og her, det kan de sanse. Bang on. De ser lige igennem os. Og 60 sekunders check-in, jamen det er ikke kompliceret. Det handler bare om at vise dit barn, jeg er her. Ikke bare min krop. Jeg er her med alt, hvad jeg har. Jeg gør mit bedste. Ikke perfektion. Jeg gør mit bedste. Det kan være, at du sætter dig ned på deres niveau, i deres højde. Du lægger en hånd på deres skulder. Du giver dem øjenkontakt. Ikke kræver det. Det er vigtigt. Der er ikke noget som at blive tvunget til at kigge i øjnene. Prøv at forestille jer det, der en siger, kig mig lige i øjnene, når jeg taler til dig. Ikke? Wow. Tænk at blive talt sådan til, ikke? Wow. Men vi tilbyder vores øjenkontakt. Vi tilbyder den bare. Vi viser bare, at vi er der. Og så er du der bare. Det er det. Det kan være, at du skal gøre det her flere gange, før de tror på det. Før de mærker, at du virkelig er landet. Ja, helt klart. Yes. Ja. Jamen, Magnus, som jeg lige siger her, det kan være, at du skal gøre det flere gange. Og det kan være, at dit barn skal stole på, at det her det bliver en ny rutine. Børn, de trives i rutiner. Børn trives ikke i frihed, og give dem for mange valgmuligheder, give dem generelt set for mange muligheder. Jo mindre de er, jo færre muligheder. Jo bedre vil deres sind, hvad skal man sige, bygge sig inden for nogle rammer. De har ikke brug for den her store verden, som de bliver præsenteret for. De har brug for de her faste rammer, hvor de ved, far han kommer, han er der, han siger hej. Og hvad hedder det, altså, som jeg siger, jamen det kan være, at du skal gøre det flere gange, før de tror på det, og det der er, det er, at hvis de har behov for den her kontakt, jamen, før de mærker, at du virkelig er landet, jamen, altså, så skal de lige mærke, at de har noget at læne sig ind i. Altså, at du ikke bare er der fysisk, men helt og holdent, så de har noget at læne sig ind i. Der ikke kræver noget, der bare er der. Og nærværet er der, så det er ikke fysisk, men det er, at vi er på dem.
Og når de har det, jamen, så vil de automatisk blive mere rolige. Det er ligesom, hvis de er på vej ud af døren om morgenen, eller hvis du kommer hjem fra arbejde, det der med, at du lige tjekker ind med dem. I har sikkert prøvet det der med, at de skal have tøj på. Ja, yes. Det kan tage lang tid til sko på, og det er også en anden ting, som vi også kan øve os på, den rummelighed og tålmodighed. Men altså, det her, det virker ved tandbørsten. Det virker, når I skal ud af døren. Det virker, hver gang du kommer hjem, og det er 60 sekunder for at ændre hele den dynamik, dit barn er vant til. Lige pludselig så er han der bare. Og de vil måske også på et tidspunkt regne med, at du er der mere, end du lige havde tænkt. Men hvor dejligt er det ikke, at vores børn kommer til os? Hvor dejligt er det ikke, at vi skaber det bånd, der skal vare i så mange år? At vi ved lige meget, og det her, det er det vilde, at mit barn kan komme til mig og sige nogle ting, og spørge mig om nogle ting, både om mig selv, men det her, hvis de har lavet noget, de godt ved, de ikke vil, at de så kommer og fortæller det, fordi de ved, jeg er der. De kender mit nærvær. Min ro, jeg lige har opbygget med 1 minuts ro. Og så det her. Så de ved, jeg er der. Det er små ting, men det er kæmpestort for os mænd. Og også danne det der omsorgsfulde tilknytning til vores unger. Så det vil jeg invitere jer til at prøve. Og det, som der står der, det kan være stille et åbent spørgsmål. Hvordan har du det lige nu? Eller hvad har været det sjoveste i dag? Eller var der... Øh, det kan også være, hvem legede du med i dag? Eller legede du med nogen? Så, og så det andet, ja, hånd på skulderen, øjenkontakt. Og det kan godt være, hvis de ikke vil have din hånd på skulderen, så respekter den grænse og find stille og roligt ind til det. Prøv igen og igen. Prøv igen og igen. Men ikke kræve det. Bare tilbyd det. Og det kan altså være 60 sekunder, hvor at dit barn føler sig virkelig set, og din hjerne skifter også gear her. Det er fedt, det glemte jeg at komme ind på, nu står det der i teksten. At når vi begynder at træne det her, så opbygger vi også tilknytningsmønstret i vores hjerne, som er mere noget, der er skabt til kvinderne, kvinder. Fun fact, kvinder har 4-6 gange flere spejlneuroner. Spejlneuroner er det, der læser vores relationelle miljø. Det vil sige, det er det, der læser, hvordan børn har det, hvorfor din kone måske også altid hende, der hopper først op af stolen, eller hende, der tilbyder noget nyt, selvom de sidder og leger med noget, eller hende, der tilbyder mere mad, end det, der står på bordet, eller tilbyder mad efter aftensmaden. De har det her omsorgsgen, fordi de kan mærke dem, så de er også en rigtig god vejleder til os, at egentlig lure vores kone, hvornår hun er der, og så kan vi være gaven til at kunne udvide ubehaget på en måde. Okay, nu kørte jeg ned ad en tangent. Right on. Så kernebudskabet her, det er skiftet fra forretningsmand til forældre. At det skal være bevidst. Og nøglepunkterne, det er som sagt, det handler om tilstedeværelse. Ikke ord eller retning, men du viser dit barn, du er der. Og du giver børnene noget at læne sig ind i. Og det kan kræve gentagelse, indtil de tror på det. Det er vigtigt. Ned på deres niveau, hånd på skulderen, øjenkontakt. Ikke kræve det, bare vær der i 60 sekunder. Okay? Og jeg har givet eksempler. Aftenkonflikter ved tandbørsten, og ja. Ja, okay. Jamen, når I skal ud af døren om morgenen, og når du kommer hjem fra arbejde, og før du beder dem om noget. Det er også et kæmpe, hvis du vil have dem til at hjælpe i huset. Hvis jeg har en tese, der hedder, jamen hvis du kan, så vil jeg gerne have, at du gør det. Men det kræver, at jeg viser dig, hvordan. Og nogle gange, specielt med drengebørn, apropos de der spejlneuroner, det er både for kvinder og piger, at de fanger den ikke lige så hurtigt. De skal have den flere gange, hvorfor det kræver endnu mere tålmodighed og nænsomhed. Og når de barn ved, du er der, jamen, så bliver de automatisk mere rolige. Okay. Ja, vi går videre. Fedt. Ja, så er det det, vi elsker allermest. Vores partner, ikke? Hende vi godt kan glemme, vi elsker en gang imellem, når det hele løber lidt højt. Altså, som der også står der, sig hvad du har brug for, før trykket stiger, og undgå skænderier med partneren. Altså, det er jo vores største vækstpotentiale som mænd, det er at være i en familiekonstellation og møde alle de der spejle, der kommer så tæt på og kan drive os både langt ind i kærlighed og omsorg, men også besvær. Også ende i nogle måder, hvor vi faktisk ikke, hvor vi har overtrådt vores egne og andres grænser.
Det kan både være, at vi ikke vil gå ind i et skænderi. Det kan også være, at vi går ind i skænderiet meget hårdt. Det kan være, at vi vil vinde, vi vil tabe. Men i parforholdet, så ligger både den største gave til din udvikling som mand, og nogle af de sværeste udfordringer. For når stress og travlhed det tager over, så glemmer vi det mest grundlæggende, og det er, ah, jeg siger det igen og igen, jeg er en gammel plade med hak i, nu har I så ikke hørt det før, men vi elsker faktisk hinanden, og vi vil hinanden det bedste. Og så kan man sige, ja selvfølgelig, men vi glemmer det. Vi glemmer det, når der er stress og travlhed. Det tager over. Og konfliktfri kommunikation, det handler om ikke at gå i konflikter. Ja. Men konflikt, de er en del af virkeligheden, så vi kan ikke undgå dem. Men hvordan vi håndterer dem, det kan vi øve os på her. Og det handler om at møde dem på en måde, hvor vi finder sammen, i stedet for at drive væk fra hinanden. Og det er 4 simple skridt. Primo-skridtet, skridtet før nogen ting, og jeg forestiller mig, at I kan tage det her som et takeaway, som et vigtigt takeaway, både til jer selv, men specielt også til jeres partner. Og det er, før I begynder dialog med hinanden, som I kan se 1-tallet der. Før I begynder dialog med hinanden, før I vil noget, I har noget på hjertet, der er vigtigt. Okay, det er vigtigt for dig, men er det også vigtigt for din partner lige nu, eller skal det være vigtigt for din partner? Det er noget af et krav at stille, så at før man overhovedet begynder at samtale om ting, som potentielt set kan skabe en konflikt, eller noget, der er svært at sige, eller noget, man godt kunne tænke sig at sige om børneopdragelsen, eller noget, man godt kunne tænke sig at sige om parforholdet, jobbet, whatever, er nu et godt tidspunkt. Det er ikke at blive angrebet, når man står med opvasken om aftenen, eller når man står om morgenen med madpakken, eller hvis du laver dem om aftenen, eller hvis du er på vej ud af døren og får en indkøbsliste på 10. I kender drillen, måske ikke. Det er bare, hvad jeg ser og hvad jeg hører, og også noget, jeg oplever i mit eget liv. Er nu et godt tidspunkt? Nej, elskede. Det er sgu ikke et så godt tidspunkt lige nu. Og så til både dig og din partner, der er det, hvis ikke, hvornår så? Altså hvis ikke nu, hvornår så? Og der skal vi huske på, at vi faktisk elsker hinanden. At vi respekterer hinanden nok til, at okay, lige her, der er noget, der er vigtigt. Og det er vigtigt for dig, så er det også vigtigt for mig. Det er det. For hvis det ikke er vigtigt for mig, det kan godt være, at det ikke er mit problem, kommer vi til at tale om lige bagefter. Bøvs. Kom pølsen op for tidligere. Beklager. Eller gør jeg nu også det? Så er det vigtigt for mig. Og er det måske ikke vigtigt for hende. Så hvis ikke, hvornår så? Det kan være det om en time. Det kan være det i aften. Det kan være, hvis vi presser citronen i morgen. Men jeg vil virkelig bede jer om at ære parforholdet. Og husk det her med, at vi elsker hinanden. Og ikke at sparke dåsen op ad gaden. Samle den op og smide den ud. Okay. Så det er 4 simple skridt, og dem kommer vi til nu. Vær så artig. Og de 4 simple skridt, jamen, det er observation, følelse, behov og anmodning. Jeg tror lige, jeg går tilbage til den anden her, før det kan være, det er lidt for hurtigt. Det handler om at observere, hvad der sker. Ikke tolke. Ikke tolke. Ikke dine holdninger til noget som helst, men helt konkret, hvad sker der? Når du siger noget, så hæver du stemmen, og det gør X. Det kommer vi til. Så objektivt bare se, og så efterfølgende mærke ind i, hvad det gør følelsesmæssigt. Derefter så skal du spørge dig selv, hvad er det egentlig, jeg har brug for? Og til sidst, så kan vi formulere en anmodning, og det er meget vigtigt, det hedder en anmodning frem for et krav. Jeg vil gerne have, vil du være med til X, Y, Z? Fordi sandheden er, som jeg har sagt igen og igen, det er, at vores behov er ikke vigtigere end deres. Vores behov er ikke mindre vigtige. Men hvis vi ikke vil gå i konflikt, eller hvis vi kun er i konflikt, så får vi ikke rigtig vores behov sådan, til gode set. Vi står øje til øje med dem, vi elsker i det her. Og når vi husker det, når vi møder hinanden med anmodninger i stedet for krav, så kan vi finde løsninger sammen, hvor vi begge to føler os set og respekteret. Og det her, det kræver øvelse, men hver gang du vælger anmodning frem for krav, så bygger du en bro, i stedet for at skabe kløfter eller afstand mellem hinanden. Til mit største ønske ender I nærmere hinanden, selvom det er svært, i stedet for længere væk fra hinanden. Eller skubbe den ind under gulvtæppet, som vi måske har set, prøvet eller set andre gøre. Okay? Right on. Konflikter er uundgåelige, men behøver ikke ødelægge forbindelsen. Så har vi videre til selve redskabet. Og det er observation. Så hvad ser du?
Opvasken er ikke taget. Hun kommer for sent til en aftale. Helt bum. Det er det, der sker. Det handler ikke om at rigtig forkert. Det handler om at være objektiv. Nummer 2, det er det svære for os. Hvad sker der i dig? Hvad sker der i jer, når de her ting, hvad end det er, sker, ikke sker? Hun er over for børnene på en måde, du synes skal være anderledes. Det kan også være på jobbet. Men hvad sker der i dig? Du føler dig for eksempel presset, vred, ikke respekteret, og måske nedenunder det er ked af det, over at det ikke fungerer. Det er vores øvelsespunkt, det her, som mænd. Det er det virkelig. At mærke efter, hvad det gør i os. Okay. Så ud af den følelse, som I så får kontakt til, og giv jer selv tid til det her. Kvinderne er trænet i det her. De er et, hvad skal man sige, skal vi passe på, et relationelt mere primet til det her. De er fra biologiens side bedre til det her. Og vi har ikke fået træning i det, som jeg også sagde i starten. Ja, lige præcis. Jamen, det kan netop føles som om, at vi lige pludselig står i den der samtale og ikke ved, hvad der er op og ned. At vi, ja, lige præcis, vi lige pludselig bliver taget og bare, hold da kæft, og så er jeg allerede reaktiv, ikke? Så er jeg i affekt. Så giv dig selv tid til det her. Hvad er det konkret? Hvad sker der i dig? Altså, hvilken følelse vækkes der i dig? Ud fra den følelse, så kommer der et behov. Hvad er det, du har brug for? Eksempelvis ved opvasken. Jeg har brug for at få indhentet. Der skal stå indhentet der. Indhentet arbejde. Jeg har brug for at komme i mål. Jeg har brug for at blive respekteret, hvis det er, sådan, hvis det er noget, der kommer nært. Eller jeg har brug for, at vi kan tale roligt om det her. Jeg har brug for at føle mig ønsket af min partner. Eller værdsat. Det der med at blive værdsat. Jeg har brug for, at du siger til mig, at det er fedt, at jeg har gjort det der. At du lægger mærke til det, og at du siger det, eller at du gør det. Hvad end vores sprog er, kærlighedssprog, det er også noget, man kan komme til at tale om i et andet webinar. Velkommen til at række ud til mig, det er også meget interessant. Men hvad har du brug for? Og til sidst så kommer ud fra de behov, så er der et ønske. En anmodning, ikke krav, som der igen står, det tror jeg har sagt mange gange. Hvad ønsker du konkret? Og så prøve at anmode om det. Eksempelvis få indhentet arbejde. Komme til tiden, at blive respekteret. Jeg har behov for, at når jeg siger noget, at det er okay, jeg deler, hvordan jeg har det med noget, uden at blive dømt for, at det ikke er godt nok. Okay, men så bla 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 bla. Jamen, så kan du putte den her tilbage på hende. Så kan det være en øvelse til hende. Og jeg sender det her ud til jer, så I kan se det igen. Og I er også velkommen til at skrive til mig, så kan jeg give jer et papir, hvor det også står på, hvor det grundigt bliver indført jeg tror det er en 5-siders pdf eller noget. Men vil du være med til, ikke krav, en anmodning, vil du være med til, altså virkelig at respektere, at dit behov er ikke vigtigere end hendes. I er en familiekonstellation. Og det gælder begge veje. Okay, giver det mening? Ja. Ja, jamen igen, hvis det er, hun ikke tager imod, og hun ikke vil være med til det, jamen det er så den observation, du igen kan starte på det her. Det, der sker her, det er, at du hæver stemmen. Og så føler jeg mig presset, og jeg bliver ked af det. Jeg føler ikke, jeg føler mig overset. Og jeg har brug for, at vi kan kommunikere om det her. Jeg har brug for at komme i mål med mit arbejde. Altså at få arbejdet indhentet, fordi så bliver jeg rolig. Kan jeg få en halv time? Vil du være med til det? Okay. En halv time, det er fair nok. Eller også kan det bare være, ja, selvfølgelig, jeg putter ungerne i aften. Hvis det er, at vi er ærlige med vores følelser. At vi ikke går direkte på krav. Det kræver relationelt arbejde. Det kræver at åbne os. Og stå i det. Nemmere sagt end gjort. Men jeg vil sindssygt gerne invitere jer til at tage den her med. Og den, der kom før, er nu et godt tidspunkt. Og virkelig også få den implementeret med din partner. Og fortæl det til hende. Ja, lige præcis, Magnus. Ja. Okay, så de vigtige principper her. Mit er ikke vigtigere end dit. Øje til øje. Ikke kigge op på hende som dronningen, eller ned på hende som kongen. Så ikke noget op og ned. Øje til øje. Vær klar på et nej til din anmodning. Hvis nej, hvordan finder vi så løsningen sammen? Fordi målet det er,
at vi begge to føler os set, hørt og respekteret. Og et parforhold, det er trade-offs. Alle beslutninger er trade-offs. Det er det. Så konflikter er uundgåelige, men de behøver ikke at ødelægge forbindelsen. Og de kan faktisk være den gave, der er pakket ind i lort til at komme videre. Ja, fedt. Alright, cool. Så ser jeg den her dejlige, smilende mand, ikke? Og jamen Jakob, han er IT-konsulent, og han er far til 2, han er gift, og efter 5 uger, jeg arbejder med ham, 4 gange over 5 uger. Vi skulle have haft den hver uge, men han var simpelthen kommet ind til mig, og han var simpelthen bare så stresset, og gik fra 0 til 100 på 3 sekunder, og egentlig den her stress gjorde også, at han ikke sov særlig godt, og han følte pres på arbejdet. Han bevægede sig heller ikke særlig meget, så han fik ikke, hvad skal man sige, der er nogen, der siger, få sin skridt ind. Jeg mener bare noget bevægelse ind i livet, fordi kroppen har rigtig meget at sige, hvis vi aldrig bevæger os. Jamen, følelser er energi i bevægelse. Hvis vi ikke bevæger os, så stagnerer rigtig mange ting. Og som nogle af jer måske også kender, jamen pligter og praktikalier. Parforholdet var nærmest blevet 2 venner, der boede under samme tag. Og det var svært for ham at være familiefar, fordi han følte sådan en kæmpe pres. Han følte sig utilstrækkelig alle steder, han var. Og han lavede ikke kun nogle af de øvelser, vi har lavet her, og fik praktiseret det her partnerskab, konfliktfri kommunikation med sin partner. Men for ham var det det der, at kunne hurtigt få noget ro. Og nu mediterer han, det siger jeg ikke, I skal, men den ro, der kommer efter det åndedræt, og bare sidde i den ro, og lade nervesystemet mærke tryghed, lade nervesystemet mærke ro, det gjorde en kæmpe forskel for Jakob. Og samtidig vi selvfølgelig også snakket hans pardynamikker igennem, og dykket dybere ned. Og han fik så også far online forløbet, og i det forløb, der er også noget dybdegående, hvor vi går ind og kigger på, jamen, hvor fanden stammer alle de her ting fra. Det er også noget andet. Men det her webinar lige her, det fokuserer på de her redskaber, og dem brugte Jakob, var han rigtig god til. Han lavede 1 minuts roligt, den lavede han every hour on the hour, det vil sige hver time, så kørte han den her igennem. Alright. Ja, så kan I læse efter. Ja, det er så fint. Ja, okay. Det var Jakob. Tak for lån, Jakob. Og så hvad nu? Nu tager vi en Q&A lige om lidt. Tager vi Q&A. Ja, helt klart. Yes. Om 2 sekunder, så går vi i gang med den, så vi har lidt tid til det. Og til jer, der ser med derude, som ikke nåede med i dag, jamen så det I kan gøre, det er, at I kan tage jeres telefon frem lige nu, og så scanne QR-koden bare på billedet. Hvis I har en iPhone, så skulle der gerne komme et link. Men vi har forløbet far, der står så 10 pladser, det er fair nok, men der vil maks være 10 mænd på det forløb, og det gruppeforløb, vi har inde i København, hvor vi går igennem ikke bare de ting, vi lige har snakket om i dag, men dybdegående arbejder ind i mange af de parforholdsdynamikker, de konkrete situationer, du står i som far, øver de her ting sammen med dig. Du får også far online coachingforløbet ved siden af, og du sidder sammen med en masse andre mænd og kan spejle dig ind i, hvad du måske tror, du står alene med. Men jeg kan love dig for, at du ikke er alene med det, og det kan gøre sindssygt meget at bare vide det, og at høre andre faktisk har nogle af de samme oplevelser, og få dem formuleret på nogle lidt andre måder. Det kan I tjekke ud på farsforum.dk, eller I kan scanne den der, så kommer I direkte ind til hvor man kan få en samtale med os, for at se om det er noget for jer. Og det andet, det er gratis 1-til-1 intro, fordi I har været her, så kan I booke jer ind på en gratis 20 minutters introduktionssamtale. Den går direkte ind, hvis I scanner den. I kan også se linket der. Det kan jeg også ikke skrive til chatten til jer, der er der, men jeg kan smide det ind til jer, der ikke er her, men jeg kan smide det ind til jer, der er der. Yes. Ups, okay, det fik jeg lige gjort. Skide godt. Stærkt. Ja, super. Okay, så en gratis 1-til-1 intro, det er til at skulle arbejde direkte med mig, og eventuelt starte et forløb, men det er vigtigt, at vi møder hinanden, også jer, der er her, tager en samtale, vi kommer til at have en samtale lige om lidt, men tager en samtale og ser, om det her, det er et godt match. Fordi det kan godt være, at I kan klare den selv. Det siger jeg ikke. Men jeg siger også,
at hvis der er noget af jer, der mærker, at I kunne tænke jer noget støtte, så det med at række ud, det er ikke et svaghedstegn. Tværtimod, det er at tage ansvar. Alright. Jeg lukker recordingen nu, og så kan vi lige, ja, så tager vi nogle spørgsmål. Tak fordi I så med, og vi ses. Yes.